Nicoline Liv Andersen, vi står her ved tre af dine installationer, som er en blanding af tekstilværker og installationer. Vil du ikke godt fortælle, hvad er det her? Jamen det har taget udgangspunkt i, at jeg i virkeligheden blev spurgt af Kunst- og Industrimuseet, som nu hedder Designmuseum Danmark, om jeg vil give mit bud på rokoko i en nutidig og interkulturel kontekst. Og med det, så lod jeg inspirere af, hvad der skete med den franske revolution, og hvordan adlen ikke lyttede til borgerskabet. Og så tager jeg det op i en sådan nutidig kontekst, hvor, hvor mennesker lever som blinde forbrugere, og tænker over, at når vi gør nogle ting, så kan det have konsekvenser for andre mennesker i samfundet. Og der er aberne blevet symbolet på det naive menneske. Og det er de tre aber, som man kender. Det her med at ikke se, ikke høre og ikke tale. Og det har du på fantastisk vis fået op i parrykkerne. Jeg tænker også på, hvad er det for en stilart, der sådan set også har inspireret dig derfra? Det der dekadente tidspunkt i fransk historie. Altså, jeg vil sige, jeg har ikke fulgt noget stilhistorisk slavisk. Men du er gået ind, altså. Det der er rigtig sjovt ved rokokotiden er, at hvis der er en tid, der går amok, så må det være der. Med højt hår og store kjoler og fantastiske broderier. Så det har jeg lavet mig inspirere af at prøve at ligesom give. Ja, og så har du brugt materialer, som er usædvanlige. Ja, det elsker jeg altid at gøre. Altså at prøve at give nogle materialer et nyt udtryk. Som at blande pels her. I det her tilfælde er det mink, ræv og ged, som jeg har trykt folie ovenpå. Og blande det med sugerør, som altså er indbegrebet af fest. Ja, og et usandsynligt, utroligt materiale at indgå i kunstværk. Man kan jo se, når man kigger på det, at du er en utrolig dygtig håndværker, altså designer, fordi det er jo så eksakt lavet. Der er jo ikke et af de sugerør, der ikke sidder, som det skal, vel? I det slæb her. Og så og blander du jo så mange materialer, også med garnet op i hovederne. Hvorfor har du lige taget tre? Er det et bevidst valg, eller kunne du have taget fem eller syv? Nu var det jo oplagt at tage tre, når det var de tre aber, der taler. Men jeg synes også, at tre, det er tre enigheder. Det er et fint antal, og det er tit godt med med et ulige antal. Jeg tænkte også på noget andet. Jeg synes, der vi skal have frem, det er, hvad titlen på værket her? Den hedder Dansen med det døvstumme øje. Aha. Og hvorfor du så? Er det så noget, der kommer til dig i indfald, eller? Jeg vil sige, det er en proces. Jeg skriver utrolig mange ord og sætninger ned, og prøver at kombinere det hele på mange forskellige måder. Så det er ikke noget, der bare sådan lige popper ned i hovedet på mig. Det er noget, jeg sådan skal. Jeg skal lede efter det for at finde det helt rigtige, den helt rigtige titel. Ja. Ja. Når man så træder ind i det her rum, Nicoline Liv Andersen, så får man jo et visuelt chok, fordi det er jo slet ikke det, man forventer. Og hvad er så det, vi kommer ind til? Ja, men det er en installation, jeg har lavet, der hedder Menneskestenen. Ja. Men den er fra projektet Langsomt siver det gennem mine hænder. Aha. Og det er med udgangspunkt i tanken om vanitas fra barokken, som handler om livets forgængelighed, og at alt jordisk er en illusion. Og der har jeg så i det her tilfælde, der har jeg lavet min udgave af en menneskesten, siger jeg igen, men jeg mener en Sisyfos-sten af menneskekroppe. Ja, Sisyfos, det var jo ham, der blev tvunget til, efter han havde lavet nogle ugerninger, så skulle han rulle en sten op ad et bjerg, og så rullede det ned igen, og så kunne han blive ved i det uendelige, det man kalder også et Sisyfos-arbejde. Ja. Og det har du så puttet ind her. Ja. Man kan sige, at den eneste forskel fra Sisyfos og fra
os mennesker, det er, at han får lov til at gøre det rest, altså i evighed. Ja. Men vi skal dø alle sammen. Ja. Du har også, ved jeg, lavet et digt til det her. Ja. Og det synes jeg, der var, at vi at var relevant lige, at vi fik med på studiet. Ja. Her hænger jeg. Jeg hænger fast. Fast i en knude af kroppe. Hudløs og blottet. Navlet fast til uundgåelighed med livet slået på mine skuldre. Langsomt siver det gennem mine hænder. Vi kommer ind til sådan en helt tøj her, hvor du på mannekiner på sådan en slags torsor har hængt dine fantastiske værker op, der både er kjoler og pelse og så videre i alle mulige materialer. Der ser man igen, hvor fantastisk dygtig en håndværker du er til det med stoffer og så videre. Og så er der jo en speciel detalje. De her ting, de har jo faktisk været brugt, nogle af dem, ikke? Vil du ikke fortælle os om det? Altså, jeg har holdt en del modeshows rundt omkring i Europa, hvor jeg har igen iscenesat beklædningen, men så er det så på levende mannekinger eller modeller. Hvor jeg også går meget op i, at hele stylingen af dem er i tråd med det udtryk, jeg vil have. Og at musikken igen indgår i en sammenhæng. Og så har jeg lånt det rigtig meget ud til sangerinder og skuespillere og sådan noget. Hvem kan du nævne, nogle af dem, der har været så heldige at være iført noget af det? Ja, altså det har Ane Trolle og... Var det den kjole derovre med det? Hun har lånt lidt af værk. Lidt af værk, nå. Ja. Og Rebecca Maria, en dansk-svensk sangerinde. Mm. Og Pernille Rosendahl og Lip Tyler har også haft noget på en gang. Sådan. Men jeg tror bare, det passer meget godt til en, der skal stå på en scene.